Henrik, først og fremmest velkommen til FC Midtjylland. Kan du ikke prøve at fortælle lidt, hvordan de første par dage har været lidt fysisk i går, og så lidt med gutterne i dag? Ja, der er jo det der skide corona stadigvæk, så der var lige en PCR-test, der skulle overstås, inden jeg sådan rigtig kunne komme i gang i dag. Så det var lidt, lidt asocialt i går, og måtte ikke rigtig hilse ordentligt på. Så det var dejligt at komme lidt på banen og kunne hilse ordentligt på gutterne i dag. Og hvordan er det, der har du nogle relationer allerede i truppen, eller har det været sådan lidt fra scratch? Jamen altså, nu har jeg spillet jo Superligaen i en del år, så der er selvfølgelig lidt relationer og spille lidt U21 og lidt ligalandshold med nogle af drengene, ikke? Så, men det er jo en super fin gruppe, så det er nemt at komme ind. Og efter flere år i England, i Brentford, har du så valgt FCM som det næste skridt i din karriere. Hvorfor blev det her projekt netop nu? Jamen det var fordi, de matchede de ambitioner, jeg har. Nu blev skridtet at skulle tage hjem til Danmark, og så synes jeg, at jeg vil gerne spille med i toppen, og det har Midtjylland vist år på år, og bliver ved med at prøve at udvikle sig og bryde grænserne, som man kan sige sådan. Så det er derfor, det matcher mit ambitionsniveau. Vi vil gerne det samme. Vi vil spille Europa, og vi vil vinde mesterskaber. Og det er det, der skal til, før du bliver tilfreds, når du skal sige om et år står og kigger tilbage på din debutsæson i Midtjylland, så er det titler? Det er der ingen tvivl om. Det er i hvert fald det, vi går efter. Så kan der ske så mange ting, men det er det, vi 100% går efter. Men hvis du skal prøve at fortælle lidt omkring dig selv som spiller, hvad skal fansene forvente, når de får dig at se startopstillingen inde på MCH? Jamen, de skal forhåbentlig se en spiller, som kommer med noget pondus og en leder på banen. Jeg har jo efterhånden lidt erfaring, ikke? Så de kommer til at se en spiller, der råber og dirigerer en masse, og vil gerne sørge for, at vores hold er i balance hele tiden. Så det, det bliver min primære rolle. Og hvordan vil du selv sige, at du har udviklet dig som spiller? De fleste herfra kender dig selvfølgelig, fordi du spillede succesfuldt op i OB, og det er jo efterhånden, du har været forbi Belgien og England. Ja. Hvordan har du lagt på som spiller siden da? Jamen, dengang tilbage i Superligaen, der var det nok meget, meget, meget offensiv højre bak, I kender. Og den er blevet stille og rolig, mere tilbagetrukken, men det er klart, at mine lederevner og, som jeg sagde før, min evne til at dirigere og styre spillet, den er blevet bedre og læse spillet meget bedre. Ikke? Så det bliver meget mere at skabe balance. Så vil jeg selvfølgelig gerne være mere offensiv, end jeg har været i Brentford. Der var det helt naturligt, at vi havde en venstreback, der bare susede afsted. Så den balance skal vi lige have fundet her i Midtjylland. Og nu har du prøvet det et par gange, men hvordan har du alligevel med de her preseasons? Der er jo en del fysisk træning, men du har så også fået lov til at spille med bold i dag. Er det bare part of the game, eller noget, man gerne vil over hurtigt? Ja, jeg vil bare gerne have det overstået, ikke? Altså, det plejer nu at gå fint nok, men det er klart, det er ikke derfor, vi er her. Men sådan er det. Det skal overstås, så vi skal jo se, at vi alle sammen er et ordentligt sted, hvor der er noget at arbejde videre med.